Hejsa, jeg hedder Tina, og i dag der skal vi lave søstjernen, den lyserøde fætter, der ligger her, som har grønt og rødt mønster på sig. Den skal du prøve at lave. Og det kan du gøre, når du har købt et af de her modelleringskits, hvor der er en lyserød, en grøn og en rød farve. Og så er der en tandstik oven på, og den viser jeg dig lige lidt senere, hvad du kan bruge til. Så først så tager jeg den røde og den grønne af, lægger til siden, og så har jeg den lyserøde her. Jeg skubber lige søstjernen lidt længere tilbage, fordi så kan du bedre se den lyserøde farve, jeg sidder med her. Så du skal have fat i denne her lyserøde farve, så skal vi have lavet en søstjerne med 5 arme. Og jeg har klumpen sådan her. Og se, allerførst der begynder du sådan lige at ælte den lidt, fordi den bliver varmere, når du varmer den i dine hænder. Det kan godt være, at du synes, det er lidt svært til at begynde med, at den er lidt hård, men det bliver den altså ikke ved med at være. Når du arbejder med den, så bliver den også blødere. Og det vil vi gerne, fordi så er det meget nemmere. Det kan godt være, at du har prøvet det her før. Det kan også være, at du ikke har prøvet det her før. Det gode ved at lave de her små videoer, det er, at du hele tiden kan se, hvad jeg laver. Og noget andet er, at du kan også altid stoppe den her video, hvis du synes, det går for stærkt. Eller du lige skal ud og have noget at drikke, eller du skal på toilettet, eller du lige skal snakke med dine forældre om et eller andet. Så kan du altid komme tilbage. Så hvis du synes, det går for stærkt det her, så er det ikke noget problem, fordi du kan altid se den igen og igen. Denne her klump, jeg har nu, den er ved at være godt flad som søstjerne. Den er sådan ved at være, som jeg gerne vil have den. Jeg vil helst ikke have nogen revner, og jeg vil heller ikke have nogen huller i, fordi så risikerer jeg, at min modellerede søstjerne går i stykker, hvis jeg skal til at lave film med den. Det er jo ikke sikkert, du skal. Men det kan godt være, at du nøjes med at modellere tingene, men du kan også godt lave animation med det. Stop motion. Og det kan du gøre på din egen telefon, hvis du bruger en app, der er helt gratis, og som hedder Stop Motion Studio. Så kan du godt. Se, mens jeg sidder og snakker, så er jeg sådan helt uden at fortælle, hvad jeg gør, kommet til at lave. Du kan se, den har 4 hjørner, den her. Det kunne godt passe med den her. Den skal så bare have en arm mere end klumpen her, den har. Fordi det der, det er 1 arm, 2 arm, 3 arm, 4 arm, og så laver jeg en 5. heroppe. Så jeg begynder at skubbe noget modellervoks herop. Den er rimelig flad, min søstjerne her. Det skal den også være. Så jeg sørger lige for, at der kommer 5 arme ud i alt. Så jeg trækker modellervoks fra midten af søstjernen, og så ud til det, der skal blive armene. Og den ser lidt underlig ud lige nu, men det bliver den altså ikke ved med. Du skal lægge lidt kræfter i, for at få den til at ligne en søstjerne, men det er altså ikke så svært. Og så er det jo en skøn farve, den er helt lyserød. De søstjerner, jeg har set, de er sådan orange, røde, lyserøde. Ferskenfarvet er der også nogen, der er. Så nu begynder jeg at kunne se formen af en søstjerne her. Jeg skal ind og bruge nogle muler. Jeg kan godt se, at jeg bruger mine kræfter ret meget herover med denne her arm. Og så trækker jeg den her lidt ned. Denne her, fordi jeg vil gerne have den til at være nogenlunde ens. Sådan symmetrisk. Nu vender jeg lige bunden i vejret på den, fordi jeg vil gerne have trukket noget mere modellervoks med ud i den ene arm her. Så det gør jeg. Og så lukker jeg det hul, der er hernede, og bliver ved med at trække modellervoks ud. Og jeg arbejder sikkert hurtigere, end du gør, og det er fordi, jeg har lavet det her i rigtig mange år. Så hvis du ikke arbejder lige så hurtigt som mig, så gør det ikke noget, og det er ikke forkert. Du kan ikke rigtig gøre noget forkert her, fordi det skal jo være din søstjerne. Det skal ikke være den, som jeg laver. Det skal ikke være en fuldstændig kopi af den, jeg laver. Jeg giver dig bare nogle idéer, og så kan du selv lave det. Så nu er jeg ved at have 5 arme her, og det her, det er jo bunden af søstjernen, jeg ser her. På et tidspunkt, så skal jeg jo have den vendt om og se, hvordan den så ser ud. Om jeg er tilfreds med den, om den gør det, den skal. Så det her nede, det kommer jeg faktisk overhovedet ikke til at se, fordi det mønster, jeg laver, det laver jeg jo ovenpå. Så jeg sørger for, at de her arme, de er tykkest ind mod kroppen, søstjernearme, og så bliver de lidt tyndere ude i enderne. Og så
vil jeg gerne have, at den skal helst ikke gå i stykker for mig. Så derfor så sørger jeg for, at der ikke er nogen huller, og der ikke er nogen revner. Så nu prøver jeg lige at vende den om og se, hvad jeg synes, om den er okay. Jeg synes stadigvæk, der er for mange huller og for mange riller. Du kan måske også gøre det med denne her tandstik, jeg har givet det med. Det kan også være en god idé at rulle den ud. Sådan der. Lidt ligesom en kagerulle. Og så får den gjort spids ude i enden her. Og så gør jeg den altså glat op ovenpå. Så glat jeg nu kan få den. Det kan godt være, at du ikke synes, at du vil have det. Så er det helt fint. Du gør det bare på din måde. Det er helt fint. Nu synes jeg er ved at være der med denne her. Jeg lægger den lige ned her. Den er blevet lidt større end den, jeg har her, men det gør jo ikke noget. Jeg tror bare, jeg har haft mere modellervoks, end jeg havde med denne her. Flytter jeg lige den lidt tilbage, fordi så kan du bedre se, hvad jeg gør. Så lige nu, så vil jeg gerne have den mere ned og ligge mod bordet. Så jeg presser den sådan lidt ned her. Og så presser den lidt på hver side af de her arme. Og det er fordi, at jeg gerne lige vil have sådan lidt, at det er lidt højt herinde. Og så går det lidt ud til siderne. Det er lidt ligesom en bakke. Og så gør jeg sådan her. Jeg begynder allerede nu. Og gerne vil forme de der søstjernearme lidt. På den måde. Så nu ser den sådan her ud. Så kan jeg gøre sådan der med den også. Og så er der blevet nogle mærker efter mine fingre hernede. Så det prøver jeg sådan lige at rette ud. Sådan her. Det behøver du ikke, hvis det ikke er... Hvis du ikke vil have den helt glat. Det er dig, der bestemmer, hvordan du vil have den. Jeg kan bare godt lide, at den er sådan lidt... At mine ting er sådan lidt mere glatte. Sådan her. Så nu lægger jeg den ned her. Så skal jeg ind og have fat i de her 2 andre farver, jeg havde. Og jeg vil gerne lave en grøn streg, der går igennem det hele, ligesom den der, den gør. Ud på alle arme. Og så vil jeg gerne have de der røde pletter, som jeg har her, dem laver jeg bagefter. Så jeg tager den grønne først. Så den deler jeg lige i 5, hvis jeg kan. Det kan også være, at jeg kun skal have... Nej, jeg skal have 5, kan jeg se. Så gør jeg sådan der. Så fjerner jeg lige min søstjerne, fordi jeg skal lige have rullet det her ud. Du kender sikkert sådan nogle labre larver i sådan noget blandt selv slik eller vej selv slik. Hvis nogen tænker på dem, og så bare lave dem meget længere. Det skal cirka være den samme længde som søstjernens arm, den har, fordi de skal alle sammen mødes ind på midten. Nu lægger jeg lige min søstjerne herind. Og se, så har jeg denne her rulle. Den lægger jeg ovenpå og starter herude, og så lægger den ind mod midten og trykker bare lidt på plads, så den bliver der. Så lægger jeg den lige væk igen, fordi jeg skal have lavet 5 af de her. Den har jo en på hver arm. Så 5 af de her grønne skal vi lave. Og jeg ruller den bare med mine fingre, og den bliver sådan pænt jævnt. Så tager jeg den tyndeste ende herude, hvis der er en tynd ende. Det er ikke sikkert, der er på dine ting. Og så lader jeg den sådan følge den form, som armen har en her. Der. Og så tager jeg det stykke af, der er for meget. Der er også lidt for meget på den her. Så det tager jeg af og lægger ud til siden. Og jeg trykker den bare lige let ind imod det lyserøde, den lyserøde krop. Jeg skal lige have den der til side igen, for jeg skal have lavet 3 mere. Den har jo 5 arme i alt. Jeg har lavet 2 af de grønne indtil nu. Så dem ruller jeg lige her og lægger dem der til side, så forvirrer de der ikke så meget. Og så har jeg en arm her, vil jeg gerne lægge den her, jeg har her. Så det gør jeg sådan der, bare lige presser den på lige så let. Og hvis den så er for lang, og det er den, det kan du se her, den er lige lidt for lang. Så knækker den bare der og lægger den ovenpå, sådan her.
Så har jeg en lang grøn arm her. Og igen, nu se, jeg har 2 arme tilbage. Så jeg tager denne her ud, så lægger jeg den på her. Og så lader jeg den stoppe deroppe. Presser den lige let på. Så nu er den med at få det færdige mønster. Og jeg lægger lige den der til side, fordi vi skal have den sidste af de her. Så der ruller jeg den sidste af den grønne her. Lægger den på. Sådan her. Og det er en kort arm, jeg har her, kan jeg se. Så jeg starter herude. Presser den lige ned, lige så stille. Og knækker den lige der. Så lige nu, hvis du ser den her fra oven, så ser den sådan her ud. Så det er nu, hvor du skal ind og bruge tandstikken. Fordi jeg har lavet et mønster i denne her over, som vi også kan lave her. Du se, jeg presser bare lige med tandstikken ned. Og laver sådan nogle små revner ned her, som giver sådan et mønster. Så er du også sikker på, at den sidder fast på din søstjerne. Det er noget helt andet. Så det er jo meget godt. Og den giver egentlig bare sådan lige en variation i mønstret. Det er simpelthen det. Så der tager jeg alle 5 arme, og så presser jeg bare lige den her ned. Hvis du ser det fra siden, så vil du godt se, at nu laver jeg lige presser ned her, presser ned der, presser ned, hele vejen ud til spidsen af søstjernearmen herude. Så gør jeg sådan der. Så får den sådan en fin mønster. Det kan også være, at du laver et andet mønster. Det må du meget gerne. Det bestemmer du. Og du kan også bytte rundt på det, så du laver armene ud her røde. Og så laver du nogle grønne prikker eller et eller andet på kroppen af søstjernen. Det er noget, du bestemmer. Nu lægger jeg lige den der på plads. Se, nu har jeg arm nummer 4. Hvor jeg laver et mønster ned. Sådan her. Hele vejen ned. Sådan der. Så har du den. Nu har vi det lyserøde, og vi har det grønne. Så mangler vi jo det røde prikker her. Så der skal jeg hen og have fat i den røde klump modellervoks. Og der laver bare sådan nogle små prikker. Du kan også lave hjerter, du kan lave firkløver, du kan lave lige hvad du vil. Og så sætter jeg dem på rundt omkring, og så får den sådan et fint mønster her. Og det er jo dig, der bestemmer, hvor mange der skal være, og hvor store de skal være. Og det kan også være, at der er forskellige størrelser, det må du også meget gerne. Og så sætter du dem bare på hele vejen rundt. Som du synes, det skal være. Det ser meget godt ud, når man varierer dem i størrelse, så de ikke er ens. Det er meget fedt. Så du bliver bare ved, indtil du synes, at nu er den der. At nu ser det godt ud på min søstjerne. Så er jo lige en mere. Ja. Så har jeg lidt herovre. Og så kan jeg godt lide, at man lige trykker dem fast på, fordi så er jeg sikker på, at de ikke falder af. Fordi hvis nu man har den her søstjerne til at ligge i et stykke tid, og så laver man lige noget andet, så kommer man tilbage, arbejder videre, så er det meget godt, at du lige har trykket de der prikker ind mod kroppen, så sidder de bedre fast. Du kan se, der var en, der allerede faldt af. Så jeg presser den lige ind med en finger, sætter den fast sådan her. Så mangler jeg det sidste stykke, der tror jeg, det skal være 3. Sådan her.
Det er min søstjerne. Sådan ser den ud. Nu kan jeg faktisk godt animere med den her søstjerne over på min telefon eller iPad med den gratis app, der hedder Stop Motion Studio. Så kan du bruge den. Skulle du nu få lyst til at se noget mere af det, jeg laver, så kan du gå ind på den her hjemmeside, og så kan du komme videre derindefra til, hvad jeg ellers laver. Og du kan også skrive til mig over på denne her, hvis du gerne vil. Så gå ind og tjek det ud, hvis du har lyst til det. Hej så.